Jeg hedder Christine, og jeg er indehaver af Bagger Consult. Rejsen med Bagger Consult startede i 2005, hvor jeg var alene, til at vi nu 20 år senere er 4 ansatte og en håndfuld fast tilknyttede konsulenter. Hos Bagger Consult kan kunderne forvente outsourcing af økonomi, HR, interim og rekruttering. For at sikre, at vores medarbejdere er skarpe og præcise i deres arbejde hver dag, så sørger vi for, at de får løbende efteruddannelse. Udover efteruddannelse, så sørger vi for, at vores medarbejdere er trygge. For den tryghed kan de levere videre til vores kunder. Hos Bagger Consult tilbyder vi ikke kun én løsning. Vi tilbyder en løsning, der er lige præcis skræddersyet til dit behov. Bagger Consult adskiller sig fra andre virksomheder i branchen ved, at vi har meget vægt på den personlige kontakt og på at levere den skræddersyede løsning, der passer lige netop til dit behov, så du har indsigt og forståelse for egne tal og kan bruge dem til at træffe beslutninger ud fra. Hos Bagger Consult er kundernes oplevelse altafgørende. Kundens oplevelse er det, der afgør, om de føler den tryghed, som vi ønsker at levere. Hos Bagger Consult er vi med på kundens rejse hele vejen. Man får ikke et standardprodukt, man får en skræddersyet løsning, der passer til den situation, du nu står i med din virksomhed. Målet for fremtiden med Bagger Consult er, at vi får lov til at levere endnu mere tryghed til endnu flere kunder til hele landet. Hvis du også ønsker hjælp til at få et større overblik i din virksomhed, så står døren altid åben hos Bagger Consult.